Så hvad siger rygterne om den nye billedkunstlærer? Er der nogen, der har hørt noget? Hun kan ikke være så fantastisk som frikken Belle. Hun er en fri sjæl. Tja, det finder vi ud af om lidt. Åh, nej! Mit navn er frøken Rindal. Jeg er her for at lære jer kunsten om kunst. Jeg har aldrig mødt en som hende. Heller ikke mig. Jo, til Halloween. Følg mine enkle regler, og I vil lære alt med den korrekte metode, Rindal-metoden. Stå stille, Nate. Jeg prøver at tegne din arm. Tegn hurtigere. Jeg kan ikke holde den her ting ret meget længere. Det ser godt ud, Mia. Vidunderligt, Olivia. Vidunderligt. Undskyld. Og du hedder? Emma. Jeg prøver at mærke kompositionen, før jeg tilføjer detaljerne. Nogle af jer, som Emilia her, har dårlige vaner, de skal skille sig af med. Start med detaljerne, som den lille bums i hans ansigt. Hvad? Og sådan arbejder I frem til en fuldendt tegning. Men jeg... Ikke noget men. Tegn, Amy. Jeg hedder Emma. Og ingen snak. I morgen starter vi med projekterne til skolens kunstudstilling. Temaet er skønhed. Forbered jer på at mærke det helt ind i sjælen. Det her første gang, jeg har været så op at køre over kunstudstillingen. Ja, også mig. Rindal-metoden er bare så struktureret. Jeg vidste ikke engang, at der var regler for kunst. Heller ikke mig. Jeg elsker, at du maler inden for linjerne. Perfektion. Alt for hektisk, Ella. Tillad mig at hjælpe. Til vores skønhedstema skal du tegne en helt perfekt, smuk ung kvinde. Helt perfekt! Men der er mere end én slags skønhed. Det er derfor, jeg elsker at fotografere. Det kan vise skønheden i en mudderpøl. Og jeg synes, min bedstemors smilerynker er noget af det smukkeste. Se selv! Føj! Fotografering! Jeg er vist ikke kommet et sekund for tidligt. Du skal tegne en smuk ung kvinde, og kun det. Det er Rindal-metoden. Frøken Rindal siger, at kreativitet betyder noget for hende, men jeg synes overhovedet ikke, hun er kreativ. Abstrakt kunst er så levende, så udtryksfuldt. Og på ingen måde Rindal-metoden, Emmeline. Stadig ikke Rindal-metoden, Anna. Kubisme var godt nok til Picasso, så er det også godt nok til mig. Men ikke godt nok til Rindal-metoden, Elsa. Nu ved jeg, hvad jeg skal gøre. Storslået, Ellen. Du har fundet din indre Rindal. Hvor er det virkelig flot. Hvad kalder du det? Jeg kalder det Rindal-metoden.